Når man er meget introvert, så kan man nok godt nogle gange virke lidt som sådan en ugidelig Rasmus modsat-type. Og det er også rigtigt nok. Altså, der er mange ting, som de ekstroverte ellers lige troede var det fedeste i verden, som vi ikke gider, ikke? Kunne det ikke bare være fedt, hvis vi... Nej, det kunne det ikke. Ellers tak. Men samtidig så er jeg meget, meget konfliktsky, og jeg har svært ved at sige nej. Og det tror jeg egentlig også er sådan en meget generel ting for alle os, der er voksne, høflige mennesker. Det er svært at sige nej, og der er også bare mange spørgsmål her i livet, hvor det ligesom er indbygget i spørgsmålet, at det svarer man bare ja til. Fordi alternativet ville være noget af et opgør. Altså hvis nogen for eksempel siger, vil du række mig kartoflerne? Ja, selvfølgelig vil jeg det. Altså hvis nogen siger, vil du række mig kartoflerne? Og en anden siger, gud vil jeg dig. Så går der måske lige 2 sekunder, hvor man sidder og holder øje og tænker, ender det her i dødelig vold? Men så flækker de jo som et par træsko, ikke? Det ved man godt, det er bare for fis. Ja, selvfølgelig vil jeg det. Kan jeg få sovsen med? Gud, kan du da så? Ja. Og så er der andre spørgsmål, hvor det straks bliver mere kompliceret, ikke? Er det okay, jeg tager den sidste skumfidus? Der er man jo nødt til som voksen, høfligt menneske at sige ja. Selvfølgelig er det okay, at du tager den sidste skumfidus. Og så må man undertrykke den hver skumfidus-trang, man ellers lige sad med, ikke? Men det her med altid bare at sige ja, fordi det er det nemmeste, eller mest høflige, eller mest konfliktfrie, det kan altså godt få en ud i noget praktisk bøvl, som man så må løse bagefter. Jeg fik et af de her spørgsmål, man skal svare ja til. En gang, hvor jeg havde et arbejde, der lå relativt langt fra, hvor jeg boede. Og jeg havde ikke nogen bil, så hver dag så tog jeg bus og tog, sammenlagt en time hver vej. Men så en dag, så er der en kvindelig kollega med bil, der fortæller mig, at hun skal altså igennem Herlev, hvor jeg boede på det her tidspunkt, på vejen hjem. Og hun spørger, om jeg vil køre med. Og sandheden var jo, at jeg var helt vild med mine daglige 2 timer, hvor jeg bare kunne sidde og kigge ud af et vindue i mine egne tanker i en bus eller i et tog, og høre noget musik eller podcast, ikke? Så når nogen tilbyder mig et lift, så tænker jeg jo ikke på de 20 minutters transporttid, jeg sparer. Nej, jeg tænker da kun på al den dejlige bus- og toghygge, som jeg bliver frarøvet. Og ikke alene mister jeg den her hygge. I bytte, der får jeg small talk, mens jeg er indespærret i en bil i fart. Vi går jo lidt fra plus til minus i min verden, ikke? Men samtidig, så er det jo også et meget, meget venligt tilbud. Så selvfølgelig så siger jeg, ja tak. Det vil jeg rigtig gerne. Det var godt nok pænt af dig. 1000 tak. Ja. Men det skal jeg jo også sige, ikke? Fordi alternativet, det ville være noget af et opgør. Så vi kører afsted mod Herlev, og da vi er kommet inden for synsvidde af Herlev Hospital, så kører min kollega ind på en parkeringsplads ved en Netto. Og så siger hun, er det fint her? Og igen, der har vi jo et spørgsmål, som jeg skal svare ja til. Så det gør jeg, siger tak for turen, stiger ud af bilen og ser, at min kollega kører væk. Nogen vil måske indvende, at vi var 2,3 kilometer fra min bopæl. Men det kan jeg jo ikke sige til nogen. Altså, når nogen siger, at det er fint her, så kan jeg jo ikke sige, nej, egentlig ikke. Vi er faktisk lige lidt for langt fra, hvor jeg bor til, at jeg sådan rigtig kan bruge det til noget. Det er faktisk det, jeg vil kalde for en køre-ulejlighed. Men altså, jeg var jo heldig. Så kom jeg alligevel ud og køre bus på vejen hjem, ikke? Men det vil jo nogle gange være lidt mere hensigtsmæssigt, hvis vi bare var lidt mere ærlige omkring, hvad vi har lyst til og ikke har lyst til. Vi bare sagde nej, når vi har lyst til at sige nej, men det er jo umuligt i et samfund, hvor vi er voksne, høflige mennesker.
Jeg tror, den eneste chance, vi har, det er, at vi simpelthen får en lovgivning på området. Ja. Der kan være helt konkret omkring de her sådan lidt svære sociale situationer. Og jeg tror, politikerne, de er klar til at handle. Og de er klar til at være konkrete. Jeg synes, der er tegn på det. Nu kan man jo sige meget om det her med at give ordre til at slå alle mink ihjel, for eksempel. Men det var da dejligt konkret. Ikke? Der var ikke nogen mink, der skulle igennem et eller andet sundhedstjek, eller nogen mink, der lige skulle lave en eller anden 5-årsplan, som man så vurderede lidt på. Altså, der var ikke engang et eller andet fikumdik, så man kunne ramme minkene på deres religion. De blev bare slået ihjel. Alle sammen. Lidt voldsomt, jo, men dejligt konkret. Og jeg var jo en af dem, der virkelig trivedes i coronatiden med, at vi fik nogle meget konkrete retningslinjer. Ikke? Skulle man i Netto, så skulle man have mundbind på. Sådan var det. Og den klarhed, den gad jeg godt få overført på nogle af de her lidt svære sociale situationer. Lad os få en lovgivning på spørgsmål, hvor det for fremtiden altid vil være indbygget, at man skal svare nej. Der skal slet ikke være mulighed for andet. Jeg hørte engang sådan en tommelfingerregel om, at hvis nogen beder om hjælp til at flytte, så inden de kan bede om hjælp til at flytte igen, så skal der gå en årrække, svarende til det samlede antal trapper, man skulle op og ned af, da man hjalp med at flytte første gang. Genialt! Lad os gøre det til en lov. Så når nogen beder om hjælp til at flytte, så kan man sige, gid jeg kunne. Gid jeg kunne. Men jeg kan desværre se i mine optegnelser, at jeg hjalp dig med at flytte fra en anden sal til en tredje sal i 2019. Så jeg vil rigtig gerne. Jeg må desværre ikke. Så nej. Dejligt konkret, ikke? Eller hvis man er ude at spise nachos med en kammerat, som altid siger, lægger du ikke lige ud, så overfører jeg på MobilePay. Og man ved, det er aldrig noget, der sker med det samme, vel? Man skal lige i ryggen 2-3 gange, og i sidste ende, så glemmer folk altid lige en 10'er, ikke? Det får vi også en god løsning på. For fremtiden, der bliver udlæg simpelthen forbudt, og skal altid besvares med et nej. Man må stadig gerne svinge dankortet på vegne af andre. Man skal bare lige se kvitteringen fra MobilePay først. Så er det fuldt lovligt. Og hvorfor har det ikke altid været rækkefølgen? Som I kan høre, jeg har tænkt over det hele. Og det er dejligt konkret. Eller hvis nogen tilbyder mig et lift, og jeg ikke har lyst til at køre med, og jeg hellere vil tage bus eller tog, jamen så får jeg jo også lovgivning i ryggen til ligesom at kunne sige nej. Det er rigtig pænt af dig. Men jeg foretrækker faktisk at sidde og kigge ud af et vindue i mine egne tanker. Og det er jeg lovmæssigt forpligtet til at informere dig om. Så er det ikke personligt overhovedet. Men skulle du mangle en anelse mere hjemmel for mit nej, så kan jeg jo tilføje, at sidst du tilbød mig en tur til Herlev, så endte den teknisk set i Søborg. Jeg kommer selvfølgelig ikke til at tage sådan nogle konflikter. Det gør jeg ikke. Ikke før vi får den lovgivning.